Gennem vores historie er der utallige eksempler på vanvittige forelskelser. Fra nutidens teenager til den tragiske fortælling om Romeo og Julie. Nogle af de populæreste kærlighedshistorier er jo ulykkelige kærlighedshistorier, ikke? Og hvis du tror, at du selv er med til at bestemme, hvem du bliver forelsket i, så kan du godt tro om igen. Forelskelse er jo på mange måder vanvid. Om 5 minutter har du en god idé om, hvorfor svaret skal findes i den menneskelige hjerne. Vi er på Rigshospitalet sammen med neurobiolog Gitte Moos Knudsen. Herinde ser vi en MR-scanner, en magnetresonansscanner. De personer, vi så undersøger, de bliver kørt ind i scanneren, så på den måde kan vi få at vide, hvordan at hjernen den fungerer inden for en forelsket person. Men inden vi undersøger, hvordan din hjerne ser ud, når du er forelsket, og hvad det egentlig er, der gør, at du bliver forelsket, så hopper vi 400 år tilbage i tiden. Til ham her, digteren Shakespeare. Og historien om en af de mest vanvittige forelskelser nogensinde, historien om Romeo og Julie. Romeo og Julie foregår i Italien i 1500-tallet. Gennem generationer har der været en blodig fejde mellem de to familier, Montague og Capulet. Julie tilhører den ene familie, og Romeo den anden. En forelskelse mellem de to vil altså være vanvittig og lige med rigtig meget ballade. Som Lene Østermark Johansen, ekspert i litteratur, siger. Vi får at vide allerede i prologen, at det her er en historie, som ender med død og ulykke. Det fortæller Shakespeare også. Han siger, at I har 2 timer nu, og at det, I vil se, er 2 unge mennesker, der forelsker sig og ender med at dø meget hurtigt. Så selvom vi kender udfaldet på historien, så er det stadigvæk en rejse, vi gerne vil tage. Vi vil gerne se, hvordan de store følelser påvirker folk. Hvordan de tør tage store risici. Hvordan de tør fortabe sig. Og når vi så gerne vil høre om det, og at der findes mange, mange tusinde kærlighedshistorier, så skyldes det, at det er ting, vi kender fra os selv. Kærligheden gør os alle sammen til fjolser. Det gør os risikovillige, det gør os villige til at prøve noget, vi aldrig har prøvet før. For at vende tilbage til Romeo og Julie, pludselig klatrer man 10 meter op på en balkon. Forelskelse er ikke frivillig. Det er ikke noget, man kan kontrollere. Forelskelse handler om at miste kontrollen i virkeligheden. Og det er jo det, der giver de bedste historier, det er tabet af kontrol. Men hvis forelskelse ikke er frivilligt og noget, vi ikke selv kontrollerer, hvad styrer det så? For at få en idé om det, skal vi en tur tilbage til hjerneskanneren. Så vender vi den her om. Så det, vi ser her, det er hjernen på nogle forelskede mennesker. I skal forestille jer, at man har lagt folk ind i scanneren, og så har man vist dem billeder af deres højt elskede person. Så kan vi se, at hjernen den bliver aktiveret i nogle særlige områder. Der er altså bestemte områder i vores hjerne, som kører på fuldt tryk, når vi er forelsket. Vores hjerne består af milliarder af nervetråde, og måden de nervetråde taler sammen på, påvirker os. Så når der er øget aktivitet i nogle områder af hjernen, er det fordi noget har påvirket, hvordan nervetrådene i vores hjerne taler sammen. Og det noget er hormoner. Det er kemiske signalstoffer, som kroppen og hjernen kan skrue op og ned for. Vi ved, at hormoner spiller en stor rolle i løbet af en forelskelse. Forelskelse er jo naturens måde at få folk til at skabe en familie. Og derfor så spiller de helt afgørende en rolle. Din hjerne er nemlig så smart indrettet, at når du gør noget, der er godt for din og din arts overlevelse, uanset om det er at skabe en familie, spise mad eller sove, så udskiller din hjerne bestemte hormoner, som gør, at du får det dejligt. Og derfor vil du gerne gøre de ting. Det er altså hjernens måde at sikre menneskehedens overlevelse på. Vi kan godt lide at spise, vi kan godt lide at sove, vi kan godt lide at drikke, vi kan godt lide at have en kæreste og have sex med. Det er jo alt sammen noget, der er til for, at man kan overleve og bevare artens overlevelse. Men hvis din hjerne styres af hormoner, kan du så overhovedet selv påvirke, hvem du bliver forelsket i, og dermed undgå en vanvittig forelskelse? Jamen, hvor meget af vores hjerneaktivitet er overhovedet frivillig? En forelskelse er jo på mange måder vanvid. Du skal jo ikke beslutte dig for at blive forelsket. Det er jo ikke noget, man kan sætte sig ned og beslutte, nu bliver jeg forelsket i den person. Og så er spørgsmålet selvfølgelig, at når nu vi ved, at Romeo og Julie, hvis de altså var virkelige personer,
bare blev styret af hormoner, fjerner det så alt romantikken og dermed interessen for kærlighedshistorier. Jeg tror ikke, at det, at vi nu har teknik, naturvidenskabelig teknik, der kan påvise, hvad der sker i hjernen på os, gør interessen for de fiktive historier om elskende mindre. Fordi vi kender det jo alle sammen fra os selv. Altså, der er jo ingen af os, som ikke har været der på en eller anden måde, hvor Romeo, at han kravler op på balkonen.